Lego Domino. De omkommer, de onde hesteder. Duluk, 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 duluk. Hvad skal de gøre? De kommer fra alle siderne. Nej, nu kommer orkerne. De skal dø. Yeah. Darth Vader. Nej. Hvad skal vi dog gøre? Det er frygteligt. Bare så frygteligt. Lad os bruge vores nødvåben. De vælter vores Lego Domino-bane, og så kan de æde kartofler. Ja. Alle sammen er døde. Og det er alle vores mænd desværre også, men det kan vi leve med.